Jamen, vi har taget initiativ til her, efter en del input fra vores folkemøde, til at forny vores julemarked 24 med nogle nye hytter til kirkepladsen. Og i fællesskab med rigtig mange frivillige er vi i gang med at færdiggøre det her. Og det tyder på, at vi bliver færdige en dag før, da der har været kæmpe opbakning til vores initiativ til det her. Så tak for det. Jeg er her i dag, for Claus råbte op. Han mangler hjælp til at male hytter. Og jeg vil godt gøre et frivilligt stykke arbejde, for vi har en dejlig by, og vi vil gerne stå sammen om det, så derfor mødte jeg op i dag. Normalt har det jo været sådan, at det har været gågadens handlende, som har stået for skud. Men vi andre kan jo lige så godt støtte op for at få et fællesskab. Og ved at vi kan hjælpe hinanden, give et sammenhold, og vi kan give byen samlet et løft. Jamen, vi har sponsoreret en julehytte. Både fordi, at Claus han kom ind og præsenterede det for mig, og fordi jeg forinden da havde sagt til ham, at har du et eller andet projekt, I har brug for noget, vi skal bakke op om, så kommer du. Og da han så kom med en julehytte, jamen så tænkte jeg, ja selvfølgelig skal vi da sponsere sådan en. Og det var egentlig på baggrund af det folkemøde, der var, hvor netop lokalbefolkningen gerne vil have, at vi udvikler julebyen. Og det er en julehytte på Kirketorvet jo en god anledning til. Det er vigtigt for os sådan turismemæssigt, at der er noget, der trækker gæster hele året rundt. Og jeg mener, det er en af de smukkeste julebyer, der findes i Danmark. Og hvis vi skal konkurrere med nethandlen, så er det vigtigt, at vi kan skabe den her særlige stemning for shopping. Den oplevelse kan du ikke få ved at sidde hjemme på din computer og bestille julegaver til familien. Det er meget hyggeligt at komme ud og opleve noget stemning, noget hygge, og få det med, når du er ude og købe din julegave. Også i butikkerne glæder os helt vildt til at byde folk velkommen til Julebyen 2024, fordi vi har gjort et ekstra stykke arbejde for, at den skal blive rigtig smuk, og endnu smukkere, end den har været årene før. Så nu glæder vi os bare til at se, hvad folk synes om det.